Her er FC Københavns 5 største salg. På en femteplads der finder vi Kamil Grabara, som i sommeren 2024 blev solgt til Wolfsburg for 100 millioner. Nummer 4 på listen, det er Victor Christiansen, som blev solgt for 105 millioner til Leicester. Og måske du har glemt tredjepladsen, men der er tale om Hakon Haraldsson, som i 2023 blev solgt for hele 110 millioner til Lille. Nummer 2 på listen er også islænding, det er Odi Oskarsson. Efter en vanvittig start på sæsonen i 2024, ja, så kom Real Sociedad og bød 150 millioner for den islandske angriber. Og på en førsteplads, eller den er faktisk delt med Odi Oskarsson, ja, der finder vi Victor Froholt, som havde en vanvittig forårssæson for FC København i 2025. Og dermed så kom Porto bankende og lagde 150 millioner, som Sune Schmidt Nielsen, den daværende FC København sportsdirektør, sagde ja til med det samme. Dermed så er det altså Victor Froholt og Odi Oskarsson, som er de største salg i FCK's historie